får du med hjem, som du kan bruge fra sådan et træf som det her? Jeg synes, det er utrolig vigtigt at vide, hvad udvikling der er i programmet. Altså, nu er det jo version 5.0 lige i øjeblikket, der vi har snakket meget om. Men også det, der skal ske omkring skoleporten og sådan noget, det synes jeg er vigtigt. Og så har jeg altid en del ting med til supporten, som måske jeg ligger rodet med. Dengang var det noget omkring kontaktoplysninger i forbindelse med sms, og så er det jo dejligt at komme over og få at vide, at lige præcis det modul, der har været lidt brok med, det bliver så lavet om. Og det synes jeg er rart at få at vide. Og det er sådan noget, at du får at vide på de sessioner, hvor Carsten og Bent er til stede. Hvad betyder det at komme til sådan nogle sessioner? Jamen jeg synes, at det er det, der binder det sammen. Ikke? Altså, jeg tror oprindeligt, grunden til, at det her er blevet så stor en succes, er også, at det udvikler af lærere, og man føler, at der er den der kontakt. Jeg synes også, det er rart, at når man skriver ind med et problem, at det så også er udviklerne, der er med ind over, hvis det er noget, der har med programmet at gøre. Og så synes jeg også, det er rart, at der er de der forer, hvor man også kan få nogle gode praktiske vink fra nogle kolleger rundt omkring. Så det synes jeg også er godt.